Hey guys, så blev det lille fredag, også tal fra torsdag, morgen, og det betyder, at vi skal til at skrabe. Yippie! Lad os se, hvad jeg får. Det blev en julemand! Yippie! Så nåede vi så meget til dig på de 50.000. Det var jo dejligt. Lad os se. Den 6. december. Det er den. Og den er blevet af. Der var den. Lad os se, hvad det byder på. En mysli bar. Det er positivt. Når man lige mangler en liv, så kan det være dejligt med en mysli bar. Og lad os se, hvad vi får i Toms julekalender. 6. december. Hvorfor kan jeg lige finde den? Der var den. Hold lige det. Og det er en Toms guldbar med mintfrøer. Det er dejligt. Vi ses senere. Hej Palle. Hvad laver du? Foto. Foto. Linjefag? Ja. Ej. Det lyder sæt med kummeren. Er det det? Ja. Vandt du dit tandbørs? Nej, det tror jeg ikke. Så derfor er jeg ødelsesur. Jeg kunne have vundet en tandbørst, men den vandt jeg så ikke. Og der stod vinderne af Lasse, men ikke mig. Så jeg er ødelsesur i dag. Men, Monique, vi får lov på det. Vi ses. Her lige en julevlog. Update her om aftenen. Jeg har ikke haft så meget tid til at lave julevlog her i dag. Så det bliver en kort en. Desværre. Men den igennem, det startede egentlig rigtig godt. Og det var egentlig ret fedt. Så havde vi så... så havde vi egentlig så fremlæggelser. Det var så også godt. Jeg har fremlagt selv. Det er dit meget godt over al forventning, kan man sige. Det er jo fedt. Og så... det der så sker, det er, at så her til aften, der så er jeg sådan til min mor og mormor for at købe en ny mobiloplader, fordi det manglede lige. Min gamle, den var gået i stykker. Så spiser jeg lige inde hos min mor og morfar, og så så vi så landskamp sammen med dem. Det. Og ja, det var så elendigt. Spil af Danmarks, ja, Danmark der, fordi de spillede overhovedet ikke godt, synes jeg ikke. Men vi må håbe, de der slår Rusland og Montenegro, og så må vi satse på, at resten af resultaterne, de flasker sig, så Danmark de der med det, så vi kommer videre. Men hvis ikke, så skal de nok helt gå, det er jeg sikker på. Så må jeg vente til næste år med. Kom i. Men jeg vil en guld. Jeg har fået lige 12 medaljer.